Nå, jeg vil lige lave en lille have-rundgang. Jeg har nogle sommerfuglbuske i de her. De 3 store runde kummer. Så har de købt sådan en tomatplanteopsats i dag. Sådan en selvvander ting. Og så har jeg lige været og købt nogle pelargonier. Jeg har købt nogle flere krydderurter, som jeg har udplantet her i det her mit krydderurtebed. Der har jeg lidt forskelligt. Og så har jeg en opstammet rips. Så har jeg herover mit jordskokkebed, der giver rigeligt. Det kommer allerede op nu. Og min rabarber. Så har jeg en rips. 2 rips, tror jeg, fordi der kommer også sådan en side en, halløj. Og så er der et stikkelsbær, som jeg lige har plantet. Og så er der en hindbær, gul og hvid. Nej, gul og rød. Det har jeg også lige plantet. Så har jeg en fra sidste år. En sådan bøjsenbær ting. Den duer nok ikke rigtig lige der. Så har jeg mit største nye æbletræ. Og så har jeg et andet lille æbletræ. Og så har jeg det gamle, der stod i haven. Og et lille pæretræ. Altså, nu kan jeg ikke lige helt huske. Det kunne godt være, det var det æble. Jeg har i hvert fald 2 små æbletræer. Og 2 små pæretræer. Sådan er det vist. Der er også en her. Så har jeg min gule hindbær og vinbrumbær. Japansk vinbrumbær. De gav meget godt sidste år. Så har jeg honningbær. Dem har jeg 2 af. Også en her. Og så har jeg mit lille fintræ. Der skal jeg lige have lagt hvidsten ned, så det bliver flot. Og så har jeg en rips. Og en solbær om bagved. Og så, hej. Jeg fortsætter.